til endnu en Modern Warfare 3 video. Woo! Og vi har stadig min ven med mig. Han er i level 6. Er det ikke bare utroligt? Og vi har en til dansker på vores hold. Jeg er ellers for point, mand. Han er bare ikke knap så god. Nej. Aldrig. Hvorfor skulle han også det? Det er ren dumhed, hvis det er. Undskyld, hvis han ser den her video, men din KD ikke var ikke så god i sidste runde. Men lad os nu bare spille 2 runder drop zone. Eller nej, 1 runde drop zone og 1 runde sniperkrig. Ikke sniperkrig. Selvfølgelig skal vi det. Vi trak jo lod bag før. Nej, vi gjorde. Jo, vi gjorde. Han er jo ikke nogen mand. Manden er blevet skør. Manden er blevet skør. Jeg ved ikke, hvad han siger. Jo, jeg gør. Nej, det gør. Ja, du får høvl. Nej, desværre, jeg har ikke trængt til osten lige nu. Plus, jeg kan ikke lide det. Kan du ikke lide det? Det er bare ad. Ja, og hvis I godt kan lide ost, så skriv det i kommentaren. Skriv, jeg elsker oster, jeg hedder Bernard. Hvorfor skulle de det? Jeg ved ikke. Og jeg kan få recon drone. Og remove sentry gun. Au. Record drone! Ha. Hvad er det, jeg gør? Du flyver en lille helikopter, så kan du tagge fjender, så vi kan se dem på kortet. Det er bare virkelig godt, ikke? Du får mange point, og vi kan dræbe dem. De har lige fået en uptrigger og en stealth-bomber, seriøst. Stok. Fedt. Hvor godt er det? Det er bare sådan rimelig godt, kan vi sige. Det er bare rimelig godt. Ja. Slet ikke den ene, den uptrigger, den er virkelig god. Den er bare slet ikke god. Den svarer slet ikke til sådan der wallship. Gør den ikke? Det gør den. Min carepack. Yeah, assault room. Fik du den? Yep. Den der jeg lige fik. Nej, det var min. Shit. Jeg har en minusscore. Det er ikke noget nyt. Nej. Så går jeg ud fra det på den knap, men affyrer missiler. Den eneste her. Counter UAV. Skal 11 have tilbage. Så er counter UAV slået til. Hej Andreas. Halløj. Hej Paolo. Jeg ved ikke hvad det er, men er det godt? Yep. Hvor godt? Det er bare den bedste helikopter. Du skal regne med, at du får et par kills. Skal nok. Nej. Der er sentry gun deroppe, og så løb du.
Og de fører. Huha. Det var tæt på. Det er også et sted. Jamen, jeg går kun ud efter at få en god KD, eller ikke en minus KD, som jeg er i gang med at få. Hvad er det lige, de har? De har... Hvad er det lige, de har fået? Hvis de har fået Paolo, så gør mor her sur. Men ellers bliver mor her sur. Det er en Paolo. Det er den, jeg fik. Hvilken? Og jeg fik heller ikke nogen kødsatte. Fik du ikke nogen kills? Nej, jeg fik kun, jeg fik 6. Ellers havde jeg dræbt 12 selv. Så var der en bombe derinde med det. Kan jeg bare knuse? Der. Jeg var død nok her. Åh! Deres... Nej, ikke deres. Vores. Ah! Ikke efter mig! Jeg er så køn. Tag Tobias. Nej, så dør jeg. Det er det ikke. Åh, jeg er heldig. Nyt våben, nyt våben, nyt våben. Sig der er et nyt våben. Sig der er et nyt våben. Dræb mig, dræb mig. Nej, dræb mig. Helikopteren? Ja. Nu er der mere ballade. Man skal ikke dræbe mig. For ellers bliver det dræbt af mig. Seriøst. Her, F1. Vi taber den her kamp. Vi vinder i hvert fald ikke. Jeg er død. Nå, okay. Det var ikke en Semtech, der blev skudt hen mod os. Ja, vi har ham med bazookaen. Nej. Pas på! Der skydes. Timothy sagde, der skydes. Her skyder den dog ned. Jeg fik en base. Pas på. Jeg tager lige en vest på. Okay, jeg skal væk. Hvad fanden var det? Counter UAV. Okay, jeg bliver bare fuldstændig plyngret ned. Det ved jeg. Det er derfor, jeg vidste, at du vidste, at du blev plyngret. Jeg vil gerne have en plusscore. Hallo, du må godt lige have nej på det remote sensor.
Ja, jeg overlevede med en plusscore. Jeg fik en lille minusscore. Ja, men ja, lige meget. Uheldigt. I det, var mindste, der blevet nakket. I det mindste fik jeg en bedre score end i danskeren. Ja. Okay, så siger vi tak fordi I så med. Subscribe og like og kommenter, hvis I har lyst. Altså, det var alt for denne gang.